Velkommen til SM-studiet 2014, dag 2. Dagen i dag har budt på meget varme, bedre vejr og glade mennesker generelt. Og vi har haft en spækket grid, mange fly ude. Der har til gengæld også været nogle udlandinger, men det skal jo ske. Ja, vejret i dag har været helt fantastisk, altså for dem, der har gået på jorden. Piloterne har svedt en del i cockpittet, ikke særlig høj termik, masser af varme og næsten ingen skyer. Det har været en meget udfordrende dag med halvlange opgaver, må man sige, i hvert fald i forhold til går. Til i går, så er der blevet lagt lidt på. Åbenklassen fløj 237 km, og klubklassen fløj 130 km. Og hvem vil være bedre at spørge end dagens pilot i profil? Vi har snakket med ham et par gange i dag og spurgt, hvordan dagen er forløbet. Jeg hedder Emil Andersen og er fra Nordsjællands Flyveklub. Jeg er 24 år og har ikke fløjet konkurrence før. Det er min første konkurrence til Sjællandsmesterskaberne. Jeg har 85 timer og satte egentlig bare på at få en god oplevelse og så fuldføre dagen i dag. Det er anden prioritet at så gennemføre med høj fart, så bare jeg kan komme igennem og få lidt point den vej, så vil det være stort. Og det var så lidt fra Emil, men ham har vi snakket med lidt mere, og det vender vi tilbage til lige om lidt. Som vi snakkede om lige før, så har det været rigtig dejligt vejr for dem, der var på jorden, og det har selvfølgelig også givet anledning til, at der har været rigtig mange familiemedlemmer og gæster på pladsen, og vi har haft rigtig meget dejlig humør med en lækker aftensmad her til sidst, og masse glade mennesker. Pladsorganisationen er gået rigtig godt, og vi har fået sendt alle flyene afsted på ganske kort tid. Til trods for, at vi kun havde et slæbefly at slæbe med, så var der mange, der også valgte spilrækken, så vi fik sendt dem afsted hurtigt. Ja, det hele er forløbet meget smooth, og vi har ikke haft de store problemer. Alting er forløbet, som det burde. Piloterne har fløjet rundt på opgaven. Der er ikke så mange, som har gennemført opgaven, og der er mange, der er kommet listende hjem, uden at tage det sidste vendepunkt eller de sidste 2 med. Men vi har også snakket med Emil og hørt om, hvordan han klarede sin opgave. Hvis nu du skulle beskrive, hvordan dagen i dag er gået, hvad? Jamen det var svært, synes jeg, men jeg lå rigtig længe før jeg gik på start. Basen lå i ca. 2500 fod, og det synes jeg var for lavt at starte på. Der lød nogle meldinger om, at basen ville hæve sig i løbet af eftermiddagen, så det satte jeg stærkt på for at kunne ligge højt. Det jeg havde lavet fejl på de andre dage. Det kunne jeg godt fornemme, det var at være for aggressiv og så komme for lavt og så gå glip af den termik, der gerne skulle hjælpe mig videre. Så planen i dag var at holde sig rigtig højt hele tiden og så skide på gennemsnitshastighed, men bare få kommet hjem. Men det var så desværre heller ikke tilfældet. Der var meget tørtermik, og det blev senere og senere selvfølgelig. Så det var en svær dag. Meget svær dag, men også sindssygt sjov. Jeg oplevede, at jeg fik taget nogle gode beslutninger, så det har været rigtig lærerigt i dag. Hvis du skulle SM-konkurrencen her, hvad synes du om hele konkurrencen? Meget organiseret, utrolig søde og rare mennesker, og ja, det virker utroligt professionelt, så det har været rigtig godt. Nu har vi selvfølgelig en dag igen i morgen. Det er desværre ikke sikkert, at det bliver flyvevejr, men i hvert fald de 2 seneste dage, og så strækkurs også forinden. Det har været rigtig godt. Og som vi kan høre, så har Emil været meget glad for dagens opgave og konkurrencen i det hele taget. Så lad os afslutte den her, og så lige tage resultaterne. Og resultaterne fra åbenklassen er... Og vi har også resultaterne fra klubklassen. Vejret i morgen ser knap så optimistisk ud. Der er blevet sat regn på prognosen, men vi håber på det bedste, så vi kan få sendt hele SM-feltet op i luften. Så er der kun én ting at sige. Tak for en hyggelig dag, og vi ses i morgen. Se jer! Så går det bare, Mikkel.